Hej. Kan du huske den her? Det er Mika Vandborgs første soloalbum, Den Danske. Det er et fantastisk album, som du skal gøre dig selv den tjeneste at gå ind og lytte til, hvis du ikke allerede har gjort det. Det er skide gode sange, det er godt skrevet, det er godt spillet. Det er bare skide godt. Lige om lidt, nærmere bestemt den 1. september, så udkommer den her. Det er Mika Vandborgs andet soloalbum, som han kalder Den Evige Toer. Og nu har du chancen for at vinde lige præcis det her eksemplar på vinyl. Signeret af manden selv, naturligvis. Plus to billetter til et af Mika Vandborgs liveshows, når nu han skal ud og spille med sit band, som han kalder Mika Vandborg og Dem fra Pladen. Turnéen den starter den 14. september i Fredericia, og så løber den umiddelbart igennem september og oktober. Du kan gå ind på Mika Vandborgs Facebook-profil og lige at tjekke datoerne ud, så kan du finde en dato, hvor de spiller i nærheden af dig. Hvad skal du så gøre for at vinde det her fabelagtige album? Jo, du skal fortælle mig i kommentarsporet lige hernede, hvad hedder de andre musikere i bandet Dem fra Pladen? Altså, der er selvfølgelig Mika Vandborg, men han har taget nogen med, og du skal fortælle mig, hvad hedder de? Jeg kan sige så meget, at der er tre navne, jeg skal bruge. Dem skriver du ned i kommentarsporet, så vil jeg fredag den 1. september kl. 17 trække en vinder, som altså får det her album og to billetter til en af de koncerter, der er på turnéplanen. Det er da en konkurrence, men ikke kan lade være med at deltage i, fordi det er da for fedt. Super! Jeg håber, du har lyst til at lege med, og så er der ikke så meget andet end at sige, vi ses!